for at starte, så vil jeg starte med begyndelsen. For cirka et år siden, så fandt jeg på nettet Markus Wintersberg, som jeg brugte en assistent, fordi han har 1003 liggende på nettet. Og jeg spurgte, må jeg gerne tage de kentaurer mere med dem, så jeg lavede op til en kybernetisk kentaur, det er sådan set kaldt maskine af et menneske. Personen, der står ved siden af Markus, og jeg har aldrig mødt virkelighed, men er en meget venlig og meget rar mand, som jeg egentlig har et super fint samarbejde. Dem, der har lyst til at få en kybernetisk kentaur, de kan bare downloade det der skurkode der til venstre, og udefra til højre kan man selvfølgelig se en augmented reality kentaur i rummet. Næste her, nu har han jo ikke været til stede, men Søren Bredal er til stede. Søren Bredal fra Silkeborg. Vi har haft et meget spændende samarbejde. Faktisk har det meget været Søren, der har taget initiativer og har sendt mig videre, at han sendt mig, hvordan han ligesom har kunnet arbejde videre med nogle af de ting, vi selv her. Og Søren har også selv, altså mange forekommer her omkring det, så vil der nødvendigvis gerne en meget simpel mekanisk ting. Men ikke alle har en så god stor printer som Søren her. De her sådan ting, den grønne, der står derovre, den syngende Yggdrasil og rundbarberet og Pieta her, de er, så vidt jeg forstår, ligesom printet i en del, men så i 10-14 dage eller så. Så ja, sådan set. Så det har været meget spændende der. Og så, Michael Rasmussen, som står der, er en af mine tålmodige gamle venner. Vi har venner i 35 år. Og Michael og jeg har Michael som udefra. Jeg ved faktisk ikke, jeg har prøvet igen, jeg kan ikke finde ud af, hvad det er. Men det er, sådan han har oplevet en af mine strukturer, som han har så den er på nettet, Frank. Den er på nettet, okay. Godt. Den må findes, altså, men den andet år kan jeg godt lide den. Det er godt. Og der er også, en af Janniks ting med her, sådan set. Og her har jeg prøvet at lave, hvor Michael har en meget stilistisk spøgelsesfigur, men den har jeg så lavet lidt dansende lidt til at opmuntre det her, sådan set. Denne her, synes er den kybernetiske hund. Hvor den her del af Michaels sten her, og denne her sådan bagved er ligesom en form for, man kan lave en form for pensel, en 3D-pensel, man kan male med, og det er det, jeg har gjort i den her. Michael, han spurgte, hvordan kan det være, at de er ligesom så tunge? Det virker jo som, det er kvalitet, som er lidt tung, men det er bare et simpelt trick, hvor den her 3D-printede objekt her, det får en jernpåskue. Det føles mere æstetisk rart, og jeg har taget mine idéer, og jeg har sat sådan nogle ståltrådspinde igen, så det er meget solid sat. Så vil jeg egentlig gå over til Janniks ting, som er meget af det, der er heroppe, og det er jo det Jannik. Og Jannik har lavet også noget sammen med Isabella og sammen med Carsten, og Janniks ting er så ligesom scannet over, hvor de så er tegnet, og ligesom Michael er også meget lidt digitalt, det er meget analogt, hvor ting er blevet skabt i ret. Det er så, hvor det er ikke Michael, den er det. Og hvad kan vi sige, nu er jeg jo meget med al og ting og sager, men en blyant er et kraftfuldt værktøj i den rette personshæld. Det kan gøre en skændende. Isabella Grønborg. Jeg skulle ikke have taget den sidste. Isabella Grønborg er vores yngste deltager her, og hun har også mixet meget både med Carsten og herovre den der hedder Gamle Gade, der er en hel masse livssilhuetter også sammen med Carsten, og der er også de her med Ellinger og med skoven med Jannik der, sådan set. Og den, hvor at jeg selv personligt har været samskabende med,
Isabella, der har jeg, herovre, Nå, det skal vi ikke stå til det. træningsskab af Isabella, hvor jeg så har lagt et andet ansigt ovenpå, og så har jeg tegnet om på et ansigt, så det giver ligesom en trådbilder der på. Og så har jeg lagt det i, ikke noget af i, men sådan en worldbuilder-program, der hedder Twinmotion. Og så har jeg skabt sådan ligesom en troværdig verden-agtig ting. Men så kan man ligesom kun nå så langt, som man kan nå, og det er jo ikke specielt interessant i sig selv. Men der har, synes jeg, Isabella ligesom forløst det noget, og jeg kalder den der fastholdelsen, fordi det er ligesom sådan noget, hvor der sker noget med at komme i et tredje medie på, hvor de her sådan stærke hænder, de holder her, det giver noget, så det her værk, det bliver interessant, hvad det ikke ville være, kun med det, sådan set. En spændende historie med Sacco der, han sendte for 5 eller 6 dage siden, og det er ikke noget frem endnu. Så hen klokken 1 ringede jeg til Vesterkopi, og klokken 3 havde de så printet de her 3 herovre. Og de er så med silhuetter, som Sacco har taget af mine ting, og så har han lagt over i. Og jeg har gjort det modsat af de her, sådan, jeg kalder dem blind spots, fordi det her er ligesom Saccos meget, meget kraftfulde og meget, hvad kan vi sige, vildre maleri. Det kan man sige, bliver lidt tæmmet her med, at jeg har lagt sådan nogle skabeloner på, som ligesom laver nogle huller ind til for at være ude i virkelig findes. Og så kan vi sige, så kan man måske blive nysgerrig, men jeg synes, det er det emne, der ligesom Hans og Kohl, og jeg har udstillet sådan siden en gang, hvor vores gode Albert Hylleberg, som sagt har lov til at sige, hvor han og Hans. De her værker er, kan man sige, er forskellige, hvor Hans han er i gang med 3-4 projekter. Lige nu han er i gang med at blande og lave et fyrtårn, han er i gang med at lave 8 religiøse malerier ude i sin baghave og nogle andre ting, og så kom han i tarm, han lovede, at han skulle lave nogle værker, det kunne så ikke noget realistisk, så har jeg været inde og, taget nogle af hans meget farverige værker, og så kommet det i der. Men det jeg egentlig sådan, føler selv, at jeg har været glædes med, det har været at tage et værk af Hans, som er en ældre ting, fra 20 år siden, tror jeg, det er hans kone, og ham, hans polske kone, Maria, og det her Englen, det er det linoleumstryk, som jeg har lavet op fra et 2-timeslet værk til et 3-timeslet, hvor der så også skulle være noget knopfind. Så der er meget af i det, jeg har lavet, med at man tager en 2D-tegning og kan lave den op til 3D, men det er ikke sådan tryk af en plug and play, det er meget knopfind, der skal til, for at det bliver realistisk. Det kan blive til noget. Og apropos det, så er der så her Per Margot Ottsen, som har lavet Når ondt vender tilbage, som er, det er ikke det er den Ole Trump vender tilbage, men det er fra den gang, hvor Charlie Kirk han blev skudt, og han sagde jo det der, vi skal ikke have noget med det der restriktioner med våben, vi skal være frie og stærke og alt det der, og så blev han så selv skudt, at der var godt måtte bruge våben. Jeg kontaktede Per Margot Ottsen, han laver nogle fantastiske ting og politik og information, og spurgte, er det okay, at jeg bruger det her, for jeg ved ikke, man går ikke hen og røver andres værker, det er noget røv, det skal man ikke. Det sagde han, det var fedt nok, det skulle jeg bare gøre, han sagde, det var spændende, at jeg var i gang. Men så har jeg set, det han prøver at lave ud af det skal jeg prøve at følge med i på Facebook. Han tegner nogle tegninger, og så skriver han nogle prompts i det, jeg tror det er krop, han bruger, og så får han nogle ret fede animationer, sådan set. Så altså, AI kan nogen synes, det er fandens værk, men det er faktisk, han kan lave nogle ret spændende ting. Og den her ting er privat, og det er, jeg ved ikke, hvad jeg helt skal gøre med den side, men jeg blev meget glad for at lave det, sådan set. Carsten Nyman og jeg har lavet de her 2 værker herovre, hvor Carsten han arbejder meget med tegninger, og der kan man sige, der har jeg også til at arbejde med det, hvor hans skærm den går igen, og så den han kommer ind, hvor det måske danner en historie om en fisketur eller et eller andet, det ved jeg ikke, og så herovre, hvor hans blæksprutte, der havde jeg rigtig tilfældigvis en, jeg synes, der kunne passe sammen. Og der har jeg så lavet sådan en marskin, så det er sådan noget simpelt photoshopisk-agtigt noget.
hvor jeg så kommer ind over, de kommer til at komme sammen. Og Carsten her, vi har samarbejdet altså med mange forskellige ting, blandt andet jeg har lært meget af sådan virtual reality tegning på et tidspunkt, hvor Carsten er jo en hyperbegavet tekniker med og en serie iværksætter der. Så nu er det jo synd, at den gode Lars Mikkelsen ikke er til stede, så jeg kunne rose ham og sige, men